når man lægger sig ned til bunden. Og man ligger dernede og venter på et andet levende væsen. Og skal prøve at tilpasse sig dens miljø og dens måder at være på og tænke på og bevæge sig på. Så ligesom hele det aspekt i, at okay, hvornår kommer den? Hvor er den? Jo længere man ligger, når man kan begynde sådan at høre sit hjerte banke, for der er ingen lyd dernede. Så man er sådan ret tæt kontakt med kroppen. Og der er det sådan sindssygt spændende og pirrende på sådan en fed måde, det her med, at hvis jeg lige presser mig selv de 10 sekunder eller 20 sekunder længere, så kan det være, at det er det, der er det afgørende for, at den kommer. I og med, at det ligesom også er en jagt, så kræver det også, at du ligesom gør dig klog på det, du leder efter. Du skal være på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. De steder, hvor det giver mening, hvor man tænker, det her, der er de optimale forhold for den fisk, jeg leder efter. Nu er det et spørgsmål for mig om at være tålmodig og lægge mig dernede. Og så er det egentlig bare sådan en ventelej. Og det er jo det, der gør det hårdt, det er, at man ved ikke, om det er om 3 sekunder eller om det er om 1½ minut, den kommer. Og så er det sådan set bare der, at lejen den begynder. Så er det, hvem giver op først? Er det mig eller fisken? At dykke er ikke, så skal vi heller ikke overgøre det, men det kan godt være farligt. Og derfor så er det også vigtigt, at man er konservativ inden for sine egne evner. Lige så snart der er noget, der fanger ens interesse. Så kan man flytte fokus, og så computeren, den er ligesom sådan, hvad skal man sige, sådan en reality check, hvor man kan se på uret, så har en idé om, hvor dybt er jeg egentlig, hvor længe har jeg været hernede, og så har man jo en idé om, hvor man ligger henne.